på en cool café ved Enghaveplads. Vintage lamper, potteplanter, retrogrammofon, genbrugsstole, original Miss Pac-Man konsol, cortado med sojamælk, øko-croissant, baristaen med en pose økologiske cashewnødder. Jeg tager et billede af Miss Pac-Man, siger henkastet. Jeg smider det sgu op på bloggen. Total vintage feel. Hun træder ind ad døren, bestiller en latte, sætter sig med en smøg i hånd. Blikket udstråler en ligegyldighed, der får mit hjerte til at svulme, som om intet verden har at tilbyde længere kan imponere hende. Jeg ruller instinktivt en cigaret. Baristaen følger trop. Vi puster røg ud og skæver hen imod hende, men hun ignorerer os, skodder cigaretten, tænder en ny, hoster. Vi ser undrende på hende. Hun hoster igen, men lader sig ikke mærke. Fastholder gaden med sit uimponerede blik. Hun har kant. Gåsehud på mine arme. Baristaen giver sig til at hoste lavmælt, men hun hører det ikke. Jeg ser mit snit og hoster kraftigt. Alt for kraftigt. Det er forsøgt. Hun værdiger mig ikke et blik. Baristaen rømmer sig. Lader som om han har fået noget galt i halsen. Nu hoster hun igen, knækker sammen og hoster rallende. Per refleks begynder jeg at hoste. Baristaen følger op, hoster hele vejen ned fra lungerne, så han taber cigaretten. Jeg mærker slimet samle sig i brystet, hoster så spytpærer, der slynges igennem luften, snapper efter vejret. Baristaen nu ind over bardisken, hamrer næven i bordet, mens han hoster. Savlet hænger i tråde fra hans mund. Kvinden ildrød i ansigtet. Hun ligger på alle fire og hoster desperat ned i gulvet. Vintage omgivelser. Retrolunger. Det er genialt. Forsøger at tage et billede til bloggen, men telefonen glider ud af min hånd. Det er sort.